Aarhus er inde i en rivende udvikling, og den sætter sig spor overalt i byen. Realdania har været og er involveret i en række markante projekter. Vi forsøger jo i et tæt samarbejde med Aarhus Byråd at medvirke til nogle gode, spændende, innovative byudviklingsprojekter i Aarhus, som handler om at medvirke til at øge livskvaliteten, handler om at medvirke til at øge bylivet. Et af projekterne har vagt internationalt opsigt, og er som ventet blevet byens nye signatur. Det at lave regnbuen på Aros, det handler jo i virkeligheden om at hjælpe med, bistå med at skabe en klar byidentitet. Det er jo en skyline, og sådan som vi forstår ambitionerne på kommunen, så bliver det ikke det eneste element i en skyline. Man har masser af andre ting, man gerne vil op i højden med at få lavet den der identitet, sådan at man kan genkende det Aarhus. Men der er også projekter, der lever et mere stilfærdigt liv. Nye åndehuller for byens kreative borgere. Godsbanen handler om at tage, kan man sige, et smukt, gammelt hus og videreudvikle det. Et sted, hvor ingen har haft adgang, der har været lukket område, og så skabe et miljø, hvor unge mennesker, hvor kreative, hvor folk, der vil lave kunst og musik, får nogle fantastiske rum, sammen med en by, som har meget store ambitioner på samme felt. Regnbuen, Godsbanen, Multimediehuset Dok 1 og den øvrige enorme omdannelse af i alt 1 million kvadratmeter erhvervshavn er synlige eksempler på, at Aarhus, ligesom andre store danske byer, ikke blot ønsker at udvikle sig som by, men også at stimulere vækst og fremdrift i Danmark. Der går vi ind nogle steder og prøver at hjælpe, prøver at bistå, prøver at bringe erfaringer fra andre projekter med. Vi prøver at give den der hånd med at lave en stor pladsdannelse nede på Inderhavnen i Aarhus, som jo virkelig er et eksempel på, hvordan man laver byudvikling, hvordan man trækker vand og by sammen, hvordan man stimulerer til byliv. Vi plejer at sige det på den måde, at byer kommer af sig selv, men gode byer kommer ikke nødvendigvis af sig selv, og derfor er man nødt til at give en hånd. Og der er Aarhus Kommune ambitiøs, og vi er ambitiøse, og der har været et rigtig godt match her på at udvikle nogle spændende projekter sammen. For Jesper Nygaard er det helt afgørende, at de projekter, som Realdania bidrager til, bliver gode eksempler, som kan vendes og drejes, skaleres, inspirere og bidrage til, at andet sker. Det der med at fjerne en barriere i en by, her et hegn mellem banen og vandet på den ene side og byen på den anden side, det er at få lavet en plads, som kan stimulere til at udvikle byliv. Det er et godt eksempel, som bliver godt for Aarhus, men eksemplet er også godt, fordi det kan vise andre, hvordan man kan integrere en gammel havn og en by. Og derfor er alle vores projekter jo altid tænkt på den måde, de skal bidrage med noget nyt, de skal bidrage med noget erfaring, og de skal flytte noget viden.